I den her lille videosekvens, der vil jeg vise jer, hvordan man går ind og laver et link til den fil, jeg lige har downloadet. Jeg går ned på energi, bølger og lys. Så vil jeg have den ned og være hernede under skemaet, så jeg skal ind og trykke edit. Så gør jeg det nedenunder det, jeg har gjort i forvejen. Så skriver jeg C. Opgaven her. Så markerer jeg her. Og så skal jeg så have sat et link ind her. Indsæt link. Og det er jo en side, der findes i forvejen, så jeg skal ind og browse ind og lede efter den. Og det er en existing file, så jeg går ned og klikker hernede. Og så ved jeg, at jeg har lagt den ind under ugeopgaver, så jeg går op og finder mappen med ugeopgaver. Den er der. Og filen den ligger her, bølger, lys og energi. Så markerer jeg den og trykker på insert link. Så husker jeg lige at save. Sådan. Så kan jeg jo lige gå ned og se, om det virker. Så når jeg hertil, så trykker jeg lige på download. Åbn. Bum. Så kommer opgavebeskrivelsen ind på min computer.